YouTube efter min mening meget velegnet til at dele undervisningsvideoer, som du laver. Langt de fleste apparater, computere, mobiltelefoner, iPads, de kan afspille film fra YouTube. Så du behøver ikke tænke på filformat, og du behøver ikke tænke på størrelsen af filerne, når først de ligger på YouTube. Alle kan afspille dem.